Hej, jeg hedder Anton. Og jeg hedder Sejra. Og vi vil godt fortælle lidt om vores møde med City Boys, vi havde her i Grenaa til Track 6 i weekenden. Det der sker, det er, at Sejra og mig ringer til produktionsmanageren for City Boys og spørger ham, om der er mulighed for, at pigerne fra Holbjergklubben kan møde dem. Og der siger han så, at vi skal sende en mail til ham. Og det gør vi så. Og får svar på, at det måske godt kan lade sig gøre. Men der er noget med, at dem, der holder arrangementet deroppe, det er egentlig dem, der bestemmer, om vi må eller ej. Da vi så kommer til Aarhus, får vi en besked fra ham, der holder eventet, at det godt kan lade sig gøre. Og det siger jeg til Sejra. Men vi aftaler så, at vi holder kæft foran alle de andre, sådan at de ikke ved noget. Ja. Og vi tager så til Track 6, og vi er derude klokken 2, og så får vi så en sms, at klokken 5 skal vi stå klar, fordi så kan vi møde dem. Så får vi så hævnet tøserne ind på kontoret, og vi får sagt, at det er fordi, de skal ind og underskrive nogle papirer, fordi det havde vores kære Holger glemt at gøre hjemmefra. Og så havde vi så de resterende til at holde deres pladser, fordi det var nogle gode pladser, de havde jo. Og så siger Daniel så, at det eneste papir, de skal underskrive, det er nogle autografer, de skal overhave af City Boys. Og så går vi derover, og det hele eskalerer, og alt er heroppe. Men I kan se videoen. Lyden. Ja. Farvel. Farvel. Nå, det er noget med nogle papirer, der skal underskrives. Ja. De eneste papirer, der skal underskrives, det er nogle autografer, I skal over her City Boys nu. Nej! Hvis I har lyst. Ja! Hvad skal du? Nej! Har I lyst til det? Ja! Fedt, mand! Det er simpelthen jeres gode klubmedarbejdere, der har fået sat det op på sådan. Det er ikke en joke. Vi går over lige om lidt. Ej, det er cute. Ej, det er cute. Jeg har ikke engang taget vandfast med skarper. Vil I græde af, eller skal vi gå derover? Kom, vi går derover. Ja. Hvad glæder du dig mest til lige nu? Så lad nu være, det er overhovedet ikke sjovt. Satan. Hvem har 1000? Jeg har givet mig 1000. Mig har du 1000. Stærkt. I skal med ind i går. Ej, hvor er det sødt. Nå. Ej. Irene. Vi kan holde hver, hvis det er for mig. Nej, I behøver ikke godt. I behøver ikke Du skal lige til den, kommer med. Vi elsker dem, og vi er rigtig glade for, at de venter til X-Factor. Jeg vil bare løbe hen og kramme dem. Jeg Jeg vil bare løbe hen og kramme dem. Ej, hvor er det sødt. Det er så virkelig cute. Så jeg begynder at græde. Hvis du skulle få dit idol. Jeg har ikke idol, det er lidt det der på det der problem der. Jeg er lidt småstærk. Det tror jeg. Det fornemmer jeg lidt. Jeg var ikke tyde for meget. Ej, hvor er det sødt. Ej, hvor er det sødt. De trækker også bare tiden ud, hva'? Ja, helt Det var så sjovt, hvis de bare lavede det. Det kunne bare. Og så er der en, der sidder derinde, og sidder bare til en masse. Jeg tror, de kommer herind.
Okay. Altså, det kan vi gøre, ja. Kan vi gøre, Åbenbart ikke. Det var bare det her. Jeg tænker, vi får taget nogle masse billeder. Ja, lad os tage en billeder, så Ja, kom med. Skal vi gå det her ud? Jo. Vi går herud. Genialt. Ej, Maja, hvor er det sødt. Ej, jeg var ikke. Skal vi lige bare tage billeder? Ej, hvor er det sødt. Ej, hvor er det sødt. Hvad? Vi kan også sætte, hvis vi gerne vil have med jeres veninde eller noget. Ja. Hvem vil... Eller med Anton. Jeg vil først. Hvor skal vi kigge hen? Hvor sådan... Herovre, yes. Maja, eller Mathilde tager billeder. Vi kigger på Mathilde. Hvem er den? Ej, hvor er det sødt. Ser godt ud. Skal du gå om det? Hvem er den næste? Sejr, du har den. Ja, det gør det. Vi alle tager billeder. Det er godt, det vidste det der. Ej, hvor er det nødt til at ske. Ej, hvor er det sødt, du kan da ikke. Nu bruger du en god program. Kan jeg ikke se hende? Det er en city sandwich, det der. Ej, hvor er det nødt. Ej. Sådan, det er perfekt. Martin? Hvem er? Hvor er Maja? Kom næste. Kom bare næste. Nej, Maja. Maja, jeg tror, den vender sådan her. Jeg kan ikke mærke om mig, hvad et billede med. Jeg holder Maja. Ej, Jeg tager bare ikke helt for løs. Se glad ud, Martin. Smil! okay, nu tager jeg fået 3.000 billeder. Maja, du er nu. Er du klar? Så tager du, så kan Maja. Skal jeg bare tage en hel masse billeder af dem der? Ja, altså mig. Ja. Har man nogle billeder? Jeg har taget billeder af alle. Det er super. Så, Ej, Maja, er du okay? Jeg skulle være klar her. Nu er det godt for vores skyld, ved du. Maja, så er du dig nu, de klar. Næste. Maja. Maja. Det er rimelig cute, det Ej, her. hvor er det sødt, vi var begyndt at græde. Nej, kom. Så fik vi nej. Sådan. Godt, inkluderende. Man kan ikke se, du til at smile på billederne måske. Ja, så godt ud. Ja. Mange tak. Jeg kan føle... Hej, Anton. Vi kan også lige græde, vi kan også hurtigt græde, okay? Alt For jeg tænker, skal vi ikke tage et stort holdbillede? Fint. Den har næsten 5 minutter så lang video. Hej, der er sådan noget, I kan spørge så. Jeg har. Ej, hvor er det sødt. Ja. Stille det op. Var det ikke bare der med sang, og så var der en der? Jo, det var ikke. Der var faktisk ikke nogen grund til det på en eller anden måde. Vi synes bare, det var skægt lige i øjeblikket. Men det lød godt. Tusind tak. Kan vi nå at få skrevet på dem her? Ja. Vi har kun 3 stykker. Skal vi gøre det herinde? Ja, det kan vi lige så godt. Ja, vi har lidt papir med, hvis vi kan få til det. Det er skide godt, det her. Hva? Jamen, den er lige i gang med, jo. Hvad? Men jeg kan også skrive på en trøje. Klar. Ja. Ej, det er derfor, den snyder lidt. Ej, hvor er det sødt, Maja. CV. Prøvede jeg i hvert fald. Det er sådan der. Klar.
værsgo. Skal den være til nogen? Eller Jeg hvis t-shirt er det der. hvad? Sejr. Kan du være til mig? Sejre. Sejre? Ja. Hvordan støver man til det? Det er bare en af de der. Jeg vil have den her som den her. Ja. Nej, det er Jeg havde ikke ekstra. Nej, men jeg fik en t-shirt, hvad det gjorde jeg. fik også en, jeg gav den. Nej, Siv! Jo, den! Please, jeg må gerne få den igen. Sådan, mand. Jeg fik den her. Til? Maja. Lad nu her. Er du nødt til den her? Maja, er du okay? Maja? Godt. Hvad hedder du? Valdrin, jeg kan også stave mit navn selv. Okay, hvordan stemmer du til det? V-A-L. Du lige før jeg kunne stave mit navn. R-I-N. Så retter du ikke. Og Dem har du meget med, de her 2 pakker der. Det er anden gang, jeg møder jer. Rigtig? Hvor er det? Ja, meet and greet, der ved Zoom. For helvede, ja. Det var pissehyggeligt også. Ja, du skal da blive herinde. Nej, er du da tårlig? Jamen, nu lader du bare køre. Ikke også? Så griner. Jeg er klar nu. Hej, jeg hedder Anton. Jeg hedder Anton. Kom nu. Hvad hedder du? Vi tager den lige forfra. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Forfra. Hej, jeg hedder Anton. Og jeg hedder Sejra. Og det er min. Undskyld. Jeg er ikke... Nej, men Hej, jeg hedder Anton. Og jeg hedder Sejra. Og vi vil godt fortælle lidt om vores møde med City Boys til det... Prøv forfra. Prøv igen.